Så den her fuld luft op. Og hånden sidder her. Go. Arm kører. Man der. Hård, stå på. Stop! Den her position, den her der er på 12. Venstre arm, og den her er allerede oppe i retstillingen. Den her og i retstillingen, der er faktisk bare ikke. Så du pengene sammen, og så der ned langs siden. Derfra. Er det ordentligt for den? Nej. Disket. Videre. Deling. Stop. Det er den fra. Stop. Op under her, det hænger frem. Og det er igen bare kælden. Der er åbent her. Det er godt nok. Det er godt nok. Han er ikke gjort. Vi er færdige. Han har faktisk noget med. Man behøver ikke at blive færdig. Jo. Fordi jeg sagde, det skal være ordentligt.